er sex vejen til evigt liv. Vores fælles indsats har båret frugt, og fødselstallet er igen opadgående. Men efter at have sikret Danmarks fremtid, er vi stødt på et nyt problem. Her er Karen og Jørgen. Engang kunne de slet ikke holde fingrene fra hinanden. Men så skete der noget. Det viser sig, at danske par har langt mindre sex, efter de har fået børn. En tendens, der fortsætter hele livet og påvirker både helbredet og den forventede levealder. Og det berører hele familien. Men så galt behøver det måske ikke at gå. For der findes et sted derude, hvor kærligheden kan vækkes til live igen. Her handler det kun om jer to. Og ny research viser, at eksotiske rejser øger chancerne for sex med over 100%. Hvilket giver de optimale rammer for at få gang i kedlerne igen. Man kan få sin skønhedssøvn, og faktisk viser forskning, at hvis kvinder sover bare 1 time ekstra, øges deres sexlyst med hele 14%. Derudover har det D-vitamin, vi får fra solen, en positiv effekt på mandens potens. Og så kan det jo pludselig hænde, at man ser hinanden på samme måde, som dengang man første gang blev forelsket. Og slet ikke kunne holde fingrene fra hinanden. Regelmæssig sex booster immunforsvaret, styrker hjertet og meget mere. Faktisk kan det forlænge livet med op til 8 år. Så som kompensation til alle, der, ligesom Karen og Jørgen, fik spoleret deres sexliv, introducerer vi nu Do It Forever loyalitetsprogrammet med indbygget fertilitetsbonus. Jo flere børn I har lavet, desto større rabat får I på vores eksotiske rejser. Ikke bare én gang, men de næste mange år. På den måde sikrer vi både jeres helbred og vores fremtidige forretning. Men kan man stadig få rabat, hvis man ikke længere er sammen med den, man fik børn med? Så længe man har gjort det for Danmark, er det jo ikke så vigtigt, hvem man gør det med. Bare man fortsat gør det med nogen. Man stopper ikke med at have sex, fordi man bliver gammel. Man bliver gammel, fordi man stopper med at have sex. Så forlæng livet og kærligheden på en eksotisk rejse. Gør det for helbredet, for jeres børn og børnebørn. Do it for Denmark. Do it forever.